Ohrens. Willkommen zu dem Video. Bis jetzt sind wir gar nicht so. Oh ja, voll fast ein Like. Folgendes. Du siehst rechts. Okay. Hättest du uns mit Map zu Radgott? Oh, jetzt wird den Sins Like ja voll. I guess thank you for the last one, like you're Robert, du sollst dann immer, was ich sag, so da. Also Gott kann im Lied so wird, wo mein Vater war mal zum Termin. Der Like länger, so einmal, glaub. Oh, ich sollte geliebt die hier ziehen, ja. Und da hat er das mit seinem Skat. Das ist ja wieder. Und du geliebt die da Bänke am Royal, also han, wenn man noch von einer Idee an mal. Og i det ude, I kan jo også gå ind og smide et like, når jeg er sådan en like. Og jeg accepterer, jeg laver på et tidspunkt en dag, hvor jeg laver sådan en form for ikke giveaway, men jeg laver sådan en form for der er mange, der kan lide den offentlige, men hvor jeg laver en sådan form for, hvem skal at i Roblox, så tager jeg kun noget af der i. Ja, og så skal I bare, jeg tror, vi skal ikke sige, at det koster noget, det skal være sådan gratis. Ja, vi skal mindst have 3, som der kan. En junk. Så længe vi er så sygt, det skal jeg lige være færdig. Men igen, så I derude kan faktisk skrive jeres navn i kommentaren. Hvis I skriver jeres Roblox navn i kommentaren, så vil jeg prøve at adde jer. Så. Men det lækker ikke længere. Den er fedt. Så ja. Og den er video, der fokuserer vi ikke på noget andet. Den er video, der skal vi fokusere på. Så det næste, jeg godt kunne tænke mig, det var sådan en her form for ting. Den koster 12.000, og vi har 14.000. Så den er faktisk placeret et sted, hvor vi egentlig godt er styr. Så selvfølgelig skal vi placere den et sted, hvor vi ved, at vi har plads nok. Og igen, jeg sagde det, at det bliver en del af parken, det bliver der også. Hvor har vi egentlig så plads? Vi skal finde et sted, hvor vi kan udføre det her. Jeg har sagt, derhen, der skal være den her. Kunne det gøre sådan en idé, om vi vil udføre sådan bare her. Den er bare en idé. Langs derhen, der har vi ingenting, så et mål godt det vil være at lave lyst til så langt derhen. Og til som jeg kan se, så hele den her lange linje, den er egentlig top. Så
was gemacht wird, also Konzept haben. So, da. Da öffnen wir den Vorstellung. Ich glaube, wieder von Lust. So, wie die Minute halt. Waschen. Und. Aus die. Hätte er die Person gelöst. Das kann man nicht mehr finden. So, ich denke, Gott kostet zu mir. Wir haben Zeitlogger. Wir kommen. Oh shit, ich geh gerade. Ich bin noch in den Fahrzeug. Oh shit. Ich kann mich bemühen. Ich bin nur noch mal Zeit. Singer at BZM for Candle of the Grass. Sixth episode. Da fik vi ikke sådan rigtig bygget noget. Og jeg må godt gå tilbage til os, når jeg kan se de gamle episode. Og se dem før, især den her runde, så selvfølgelig er med på, hvad der egentlig sker. I stedet for at bare springe over og så den sidste episode. Det er, jeg har sagt, at den her serie, og nu ser at den bliver 10 episoder lang, og hvis I så godt kan lide den, så kan det være, at jeg kan lave en sæson 2, eller bare så kommer en eller anden update, og så jeg så kan fortsætte, hvor der er en hel masse lyst til sig. Hvor jeg har skammet testet derfor, og der nåede jeg ikke så langt her. Jeg vil sige, jeg nåede for mange ting. Det her, det er den nye sæson. Det er jeg rigtig glad for. For en gang skyld, så tror jeg, det er egentlig første ting. Forløs svar, det koster 20. Ja, der kommer der nok til at stå en fremtid for det sidste. En eller anden art, så har været også snart 5.000 igen. Brug nogle skraldespande på. Den kan... Så er der to her. Og så to her. Ja, sådan her. Og så sparer jeg lige to. Og så følger der nogle skraldespande langs ned i gaden. Der følger der også nogle skraldespande. Grunden, de skal helst ikke blive for ulækkert og vejlet. Nå. Jamen, så kan vi åbne Top Plot Tower er åbnet. Og jeg ved, at det er sådan, man nu til. Hvis det skulle være dansk, hvorfor det skulle være Top Plot Tower? Hvad er det nu, det hedder på dansk? Det kan jeg dårligt nok. Det næste maskine koster 9.000. Og det så hvis du er til at gå opad igen sidste gang, der fortalte vi, var det 15.000? Den der, det der, som står først. Igen, folk, de vil godt hernede. Igen, hernede, der er faktisk ikke så mange, der sviner. Igen, vi kunne godt tænke os at have bare en enkelt skraldespand. Der er stadig folk, som der sviner herovre. Derfor så valgte jeg sådan til, ved hvad, jeg tænkte, om det, vi behøver slet ikke en skraldespand. Nu sidder jeg. Hvordan skal det give?
det kan man desværre ikke. Her, der kan der ikke stå mere. Det skulle være, at vi skulle udvide det en gang mere, sådan som kunne have en skraldespand i midten. Eller måske tre gange. Så kunne vi have nogle, så kunne vi have butikkerne helt øverst, og så kunne vi have skraldespanden i stedet for. Det bliver et fremtidigt projekt, der kommer til at stå her. Again, jeg kunne godt se mig under, okay, den er delt på grund af, det kunne være en meget færre del. Det er også derfor, at jeg sådan har... ...tæt ud og sige, vi har sådan en lang række, vi skal ikke bruge den til noget. Så er det bare sådan en lille vej, vi kan komme ind. Og det her kæmpe område, det vil jeg virkelig godt have. Men i dagens episode, der skal det altså kun handle om... der er faktisk et folk, der godt vil give 20 kroner for dig. Men i den her video, der skal det altså handle om at lave en ny forlystelse. Og det sidste episode, der fik jeg kun lavet én. Så i den her episode, der går vi efter at lave forlystelser. Og ikke så meget der. Jeg har allerede snart råd til den næste forlystelse. Men vi mangler kun 2.000. Så har vi råd til den næste forlystelse. Og det her spil, det er bestemt et spil, som jeg virkelig godt kan lide Roblox. Ikke nok med, at det her, at skaberne af spillet har også brugt flere måneder på at lave deres spil. Jeg tror, hvis det er noget med, at det har taget et halvt år at lave sådan et spil. Og der kommer også nye opdateringer. Dog så spillet, det bliver ikke opdateret længere. Det er lidt tærligt. Men det har været et ret fedt spil, og det vandt for en gang skyld. Og den første plads, der spillet udkom, der var der sådan noget med, jeg tror, det var en uges, et par dage, en uge, hvor det fik første pladsen. Pladsen. Og den, jeg kan godt lide, der er ikke sådan lige mange på den her spiralslide, så nu vi bare skal delagte og lave en ny forlystelse. Igen, der er ingen, der er ikke så mange, der gider prøve den der. Men på et tidspunkt, der var den selvfølgelig også populær. Men så er der selvfølgelig nogen, som der tænker, den koster jo kun 8 kroner. Men så er der alligevel stadig noget. Så vi siger, at den koster 10 kroner nu, og så koster den en liter. Igen, for folk vil faktisk... Men jeg har set, at jo billigere forlystelserne er, jo flere vil prøve det, hvis det er forlystelserne. Så selvfølgelig, hvis det er en stor forlystelse, så behøves den af. Men sådan nogle af små, som en rusbæt, hvor du får en tur. Hvis den går til 5 kroner. Der er stadig nogen, som er for gang. Igen, det er altid sådan virkelig bare sådan... når der er nogen, der gider prøve det. Sådan vores første forlystelse. Er der stadig nogen, der godt vil prøve det? Men der er ikke særlig mange, der vil prøve vores første forlystelse. Der er stadig nogen. Og når vi rammer 100 gæster inden, så har jeg tænkt over en ting. Så vil jeg ikke fortælle. Men når den dag kommer 100 gæster herinde, så har jeg lavet sådan en form for ting klar. Så vil jeg nemlig pynte parken op. Så vil jeg lave en hel episode, hvor jeg prøver at pynte parken op. Okay, det bliver nok ikke en særlig sådan en stor ting. Sådan en her, til jeg sådan ikke kender den. Så der er sådan en, hvor du står inde i den, og så lukker døren, og så drejer den bare rundt med en. Og så bliver du helt ved at svinde af den. Det skulle være sådan en forlystelse. Og jeg mener også, du kan prøve den i Danmark. Dyrs sommerland. Jeg kan ikke finde noget udtalt.
Men i hvert fald i et sommerland, der mener at du kan prøve. Det kan sige så okay. Ej, jeg tænker, hvis vi kommer til slagene forløses. Ja, jeg tror, hvis vi kommer til... Se sådan en svar. Vil du confirm, at slagene forløses? Og så bare vil du så godt til at tænke. Jeg skal lige bygge en anden ting, der er gengæld nu. Okay, der skal også være et sted, hvor voksne kan være. Så nu kan vi tillade os at åbne den her webmesterløst. Enten 16.000 til det var. Eller 24.000! Det er den her, jeg mener med på Danmark. Det er sådan, hvor du står i hver din sådan, side, hvor den så drejer rundt. Den her, det er... Den kan du få i Danmark. Ellers så er det den der. Jeg er ikke sikker på, om det er den her eller den der. Igen, jeg mener begge to er her i Danmark. Okay. Jeg kan godt lige teste. Nej. Jo, det er den her. Så drejer den rundt, imens du er inde. Og så er der nogen, der sætter sig, og andre, de står op. Det er den her. Og nogen står i hjørnet. Ja. Vi åbner den, der koster 15 kroner. Tak. Så... close. Den er altså åbnet. Ny forlystelse. Kom nu prøve. Jeg tror mange, de godt vil kunne lide den. Ja, 15 kroner, det er ikke særlig meget. Første person. Ja, der er mange, der godt vil prøve nu. Ved du, jeg tænker, der mangler noget natur her. Krystal, det er ikke skyld natur. Så det er sten heller ikke. Vi skal have så mange træer. På gang, det her, det blandt med mine yndlingstræer. Det er firkantede træer. Alle sammen, lad være med at sige grimme ting om firkantede træer, det gør det. Til dem, som siger grimme ting om kløvertræer, eller hvad det er, buske, vi tager nogle buske. Men igen, det ligner meget træer. Men det kan også bare være meget. Jeg tror, det er buske. Den der! Til jer, der ikke kender den der, så er det sådan en, hvor den snurrer rundt. Den kender jeg godt. Ja, jeg kender den der. Det er sådan en, hvor du kommer højt op i luften. Og jeg mener, jeg så en på et tidspunkt i et sommerland. Land, hvor den gik, jeg ved ikke, hvor højt den var, men den var utrolig, utrolig høj. Den var virkelig høj. Kan det virkelig passe, at den er i Danmark? Den er sindssygt høj. Jeg går ind ham der. Jeg skal løbe. Nej, jeg skal prøve med det her. Hun snyder.
det blev fremtiden. Igen, der var også på tiden, hvor vi skulle ind på sådan en forlystelse. Jeg ved ikke, det var sådan en forlystelse, hvor han gav os, jeg tror, 5 ture. Og normalt så plejer man at få 2-3 ture. Og så fik vi 5. Det var bare sådan ret held. Igen, herinde, der er der plads til forlystelse. Men det er der alligevel ikke. Nu er der ingen sted, vi kan starte en vej. Er der selvfølgelig lidt der, men hvis den skal gå mindst 2, så bliver det lidt svært. I kan godt se. Hey, der tænker jeg også bare sådan her nogle små træer her. Jeg gider ikke at spille den nye penge. Det koster jo ting. Det koster jo at få lavet træer. Jeg tror, den mest populæreste forlystelse lige nu. Vi kan godt blive enige om, den her forlystelse, det var den gamle populære forlystelse. Den er død. Den er absolut lige død. Den findes ikke længere. Der er stadig nogen, der prøver den. Men den er absolut død. Det var den gamle populære. Den, som der så er taget topklassen, det er den her. Nej! Det er skam den der nye forlystelse, som vi har. Det der er så topplads. Og der er også mange, der betaler for at komme ind i den her forlystelse. Nu er det ikke fordi, at det er mange. Men de to populæreste, det vil klart være den der. Og det vil klart være de to nyeste. Så vi kan konkludere, at de to nyeste er altså de populæreste forlystelser. Og den gamle korset var skam været. Nok nu, den har nok været en af de mest populæreste forlystelser. Igen, jeg kunne godt tænke mig lidt flere af dem der. Jeg vil bare sådan have en lang sådan række her. Men igen, så er det jo kun 2 plads. Igen, vi har nemlig en skraldespand her. Hvor mange gange skal jeg lige sige igen? Jeg håber det. Ja. Jeg siger det aldrig igen. Der er stadig nogen, der prøver den kære gamle karusel, som der kun har eksisteret i, jeg tror, 2-3 dage. 2 dage. I byens dag, der er den nok eksisteret 5-6 år. Hvor er en dag, det er et år. For dem. Så man tror, hver dag, som der går, der... De hopper lige på, Tjusik! Hvor jeg bare ligger på! Yay! Jeg tænkte først, at jeg kommer til. Let's go! Test this! Jeg var helt så fast! Jeg bare faldet. Det gør ret ondt. Jeg er stadig ikke råd til næste koster. Nej, vi har råd til jorden. Vi har råd til flyvemaskinen. Vi skal have flyvemaskinerne. Hey folk, vi skal have flyvemaskinerne. Vi kan ikke leve uden flyvemaskinerne. Men hvor er der plads til dem? Okay, vi kunne bare arbejde videre på den også, siger den. Ja, det gør vi. Igen, hvis du bare kommer til at være forlystelser på den her side, så skal det hele nok gå. Bare, vi har en plan på at eksplodere den her park, når alt vil. Nej, det vil jeg ikke. Kongen, så ikke bliver vi bare. Så dør alle. Okay. Vi har vundet over 100 gæster i parken.
et stort tal. Jeg tror I så også, vi kan komme over 200 gæster? Det vil jeg godt kunne tro. Men igen, det er også bare mange. Igen, jeg kan godt lide at være over i de her områder, hvor der ikke er mange steder, for derovre, hvor det hele det lækker. Altså, så tror jeg, det er derovre allerflest der. Og så... ja. Derovre er der faktisk allerflest der er. Der er godt nok også lidt forskellige. Okay, den skal jeg ud, den der var lidt stort. Og flyveren, den, det er Big Ash. Der, det er Big Ash. Den skal koste 15. Det er den største maskine, vi indtil videre har. Okay, jeg tror, den der med anden der, det har nok været den største flyvelse, vi har. Jeg tror, den der kunne måske... Nej, det er faktisk den der var den største forlystelse, vi har haft. Eller den måske bredeste forlystelse, det der, det har nok været den største forlystelse. Ja, jeg ved ikke, hvilken en der er den største forlystelse. Det skulle bare sige, at ingen af os fandt ud af, hvad den største forlystelse var. Jeg tænker bare lige, vi laver sådan lidt videre. Så. Nå, der skal vi tage det. Ja, jeg får også det der. Så. That's really good. Nice. Så tager jeg. Det gør vi med så penge. Måske ikke lige her. I guess vi kan have det der. Jeg overvejer at købe sådan en Goat Simulator på PlayStation, og måske livestream den dag. Men jeg ved, at Goat Simulator, det er sådan et spil, hvor du bare kan være den person, som du ønsker at være. Det vil sige, ønsker du at være sådan en sindssyg... ja... en eller anden sindssyg person, så kan du være det. Så vil du være en morder, så kan du være det. Vil du være en... ja, en abe, så kan du være det. I hvert fald, du kan spille som en abe. Selvom du er en ged. Så kan du være en alt mulig ged. Det vil sige, har du altid ønsket dig at være en ged, så spiller det rigtige for dig. God præsentation, så spiller. Ja, tak. Det var sådan, de så beskrev det. Har du ønsket at være en ged, så det er det præcis spillet, som du ønsker. 3. Tak. Du skulle have kunnet stand imellem. Det er sådan, at jeg har haft penge. Nice, er I klar til, at vi åbner forlystelsen?
træder et skridt tilbage, og lad os det er plain white. Lad os vi åbne den. Nu håber jeg, der kommer nogen. Igen, vi har lange striber. Går vi ikke holder? Lad os bare sige det. Jeg tænker, lige nu, der får vi ikke brug for sådan nye steder til vores forlystelse. Det vil sige, vi har masser af plads. Vi har plads hele vejen derhen til hele vejen. Og så har vi også hele vejen hernede. Så vi har masser af plads. Jeg har også lidt den der karusel der. Hvor det lige nu, hvis det ikke der er så mange, der gider prøve. Okay, jeg tog vist lidt fejl. Der var bare nogen, der stadig går på prøven. Ikke særlig mange. Det er sådan, bare en minut, så kører vi. Og nu begynder folk også lige så stille og roligt at gå over til det træning for lyst. Der er allerede nogen, der godt vil give penge. Igen, det her til børneforlystelse. Jeg tænker, det kun er voksne, men. Igen, der er mange, der godt vil få det her forlystelse. Okay, jeg tænker, at vi vil gå og se på vores metersbyer. Landet, det er Talia. Landet, det er Opsal. Ja, men jeg handler i hvert fald. Han har i hvert fald købt lidt, men han har til gengæld mindre gæster end mig, og der er også meget om køb. Til gengæld har han meget dyre ting. Men jeg har aldrig flyttet sig til mig. Og I guess, det skal videre til næste. Det næste. Den har først noget. Det vil sige, for at folk ikke går herind. Så er der sådan et stopskib. Det kunne være, vi skulle bruge. LOL! Han er bugt. Han er sådan en stok. Er han sådan en stok? Den motor vil jeg nok ikke bruge. Måske ikke indgangen, på grund af at så bugger man bare folk. Så indgangen vil jeg... Igen. Han har boostet til alle de sådan ting som mig. Uden tal den der, den har jeg så ikke, men den koster også virkelig mange. Okay, han har måske lidt flere ting. Det taler vi ikke om videre til næste. Så det næste pakke er en nybegynderpakke, så lad os se, hvad han har bud på. Han er virkelig en ny bud. Nå. Og så videre til næste. Igen han. Jeg kan plære mig med, jeg har. Igen. Men jeg giver ham en like. Det ved jeg ikke. Igen som YouTuber, der vil det være ret sejt at give andre likes. Nej. Jeg har kun liket mine venner. Jeg liker ikke andre folk. Når jeg når til skole. Så kan jeg godt give mig en drik. Jeg gætter chance ud for et like. Igen, hvad kan det? Det er en fri en. Den er der ingen, der bruger den. Lad os kigge på det. Igen, det er kun gode pakker, der får et like. Den er dårlig. Den næste, den er god.
Men er måske lidt for god som at give dig igen. Den har fået 0 likes, jamen så fortsætter den bare med at få 0 likes. Åh, det var den. Ja, den her. Funland. Ja. Jeg hedder Backpack. Mit navn det er Backpack, men jeg tror de fleste læser det som Backpack. Det er Backpack, man læser det som. Igen, han er en nybegynder. Jeg vil godt tro på, at flere. Han er også gammel på den sejne, så selvfølgelig vil man fuck ikke. Ja, godt, han skal. Jeg vil godt det. Jeg er sådan lidt rutsjebane. Jeg har bare rød kontrol i mit land, så har jeg en rutsjebane til dig så. Sådan bare skriver alle folk. Nu til dags. Vi er næsten hen ved 12.000. Rap. Det er 12.000. Vi er kun lidt over 100 inden. Ja, 100 det er et stort tal i forhold til, du får mange forlyster. Jeg har virkelig mange forlyster, du burde være lidt flere. Men okay, der skal være, at vi er popfyldt overalt. I Tærsund har været i dyrs sommerland. Der er nogle steder, der er popfyldt, og Tærsund har været i Disneyland. Der er der også nogle steder bare mega propfyldt med mennesker. Og har lige mærke til, at der ikke er noget skrald her stadigvæk. Jo. Glem nok til det. Igen. Det er en lidt mærkelig måde. Det har spillet, det har taget enormt lang tid, men jeg har desværre spillet over, hvad jeg skulle. Jeg har helt glemt tiden. Det har været 37 minutter, og jeg har helt glemt tiden. Så undskyld, jeg har helt glemt tiden. Det var, men ikke undskyld, men nu man så bliver videoerne ikke for mig. Så i hvert fald. Så, ja, vi vil bare afslutte den video her. Og så vil jeg sige, så vil jeg spørge, har I prøvet at være et sted, hvor der måske har været sådan et sted, hvor der generelt, der er en spørgsmål, har I været et sted, hvor der generelt bare har været propfyldt hele tiden? Der har aldrig været et sted, hvor der nogle steder i dyrs sommerland og i Disney, der var hele tiden propfyldt. Fra at de åbner til de lukker. Så er det propfyldt. Så det var egentlig alt for denne her video. Igen, jeg har været i dyrs sommerland dengang 4-5 år. Jeg har været i Disney, der var 4-5 år. Jeg har været mange ting, der var 4-5 år. Så ja. Og så er jeg sidste år i sommerferien, der var jeg også i et sommerland. Igen, bliver det været sådan 4 år, vi skal i sommerland. Det var sådan 5. år, vi skal i sommerland. Så om 5 år, når jeg er 15, når jeg kunne gå ud af skolen. Når jeg går ud af skolen, så skal vi i sommerland igen. Igen, det er sådan en hyggelig måde at opfatte. Jamen, jeg mener, at det var meget hyggeligt den dag. De 2 dage, vi var. Så nu skal den her video. Jeg har kun 1 minut tilbage, så skal vi afslutte. Så jeg vil i hvert fald bare sige rigtig mange tak, fordi jeg også med. Undskyld, jeg har også glemt dagens spørgsmål på de andre videoer. Det er ikke noget, som jeg kan nå at rette op på. Det er for sent. Så rigtig mange tak, fordi I gad også med på den her video. Hvis I dog ønsker jer, se mere, så please smid like. Eller subscribe. Så vil jeg være glad. Og nu tager jeg, fordi jeg er sådan, hej.